som vi ser, så betød det også for Svendborg, at de gik i en 2-3-zone, hvor de skiftede Will Paul ud. Og det straffer Horsens lige med det samme. Ikke nogen god beslutning her, Keane Thoman. Utrolig godt læst af Porta. Og med hangtime. 2 point. Veteran smider den væk. Porta afsted, og Kanya med. Sohora jagter ham. Med venstre hånd. Han sender ud kommunen. Sohora rammer altså bolden fuldstændig rent. Skyler Bolen. 3 point fra top. En god bevægelse, men afslutningen er der ikke helt. Og så har vi altså en stor mand på udflugt. 2 point. Vodovkanen assisteret af Jonas Sohora. Så spillede bolden også godt rundt. Bolen tænker over det. Giver den op. Thoman. 2 point. De bevæger bolden godt i øjeblikket, Horsens IC. Og så lige pludselig, så kan han altså poppe en 4-5-3'er. Her har vi en pointscore af de bedste. John L. Smith prøver at penetrere ind og prøver at få trukket nogle fejl. Lad os se. Bolen når det. Den var i, og så var den helt ude. Og på en eller anden måde, så kravler den tilbage i. Og den tæller altså 3 point. Der er ikke nogen, der rører den. Ser usikkert ud. Bolen til Thoman. Rigtig solidt. Knap så usikkert, det der. Kun overgået af sin holdkammerat Darko Jukis. Var i Østrig. Var ikke glad for det. Sluttede af sin kontrakt. Kommer så tilbage her til Danmark. Og nu er han altså også næste år. Han bare på skrev under på en 1,5 års kontrakt. Ja, det giver noget ro i Horsens i forhold til at sige, der er motor på plads. Ligesom her, ikke? Han er en spiller, som kan gøre det utrolig svært for modstanderne. Han kan score rigtig mange point. Og det er en god mulighed mod zonen. Ham her, han kan normalt skyde. Værsgo, første træer til Svendborg. Claus Maggaard. Og til Antonio Porta. 2 point. Og så skal vi her sende en timeout. Og Kanya sætter tempo og får altså Keane til at løbe lidt ekstra. Ud til Will Paul. Træer til ham. Det så ikke så helt hjertet ud. High low. Thoman 2 point. Ny assist. Nu er så hurtigt. Will Paul mener, at der bliver spejlet. Det gør en af fansene. Det er godt spillet, det der. Det her, det kan han til gengæld. Med venstre hånd. Jonas Sohora kaster den ned. Ret skarp med deres afleveringer her, Paul. Bolden godt rundt. Bolden rigtig fint. Så er der hul igennem. 2 point. John L. Det er godt holdt fast. Og det er godt afsluttet. Han bliver presset så hårdt, John L. Smith her. God aflevering ud. Bolen. Træer til Skyler Bolen. Godt skolet, altså meget under kontrol, og det ser ikke ret flashy eller noget som helst ud, men han er meget solid. Sagtene forsøger fra den anden side, og så har han fundet afstanden i rebound-spillet, og får holdt ham lidt væk. Det her skud lød det til på Petersen, godt vil give væk. Vodovkanen over til Sagtene. Har ramt 1 træer her og rammer den anden. 2 for 3 i tredje periode. Hans 6. point. Det er næsten en fryd at kigge på, synes jeg. Højt på pladen. 2 point. Frederik Kroby. Første scoring til ham. John L. Members bounce. Maggaard har ramt den enkelt herfra, og her rammer han endnu en. Claus Maggaard. Men det er en god close-out af Skyler Bolen. Han får Niels Stein til at gøre noget andet end at skyde træer. Meget vigtigt for HIC. Det er fantastisk. John L. til kurven. Glider sig ind og gør kampen til en 3-pointskamp. Mathias Sagtene. Endnu en træer. 3 for 4 i anden halvleg. Tilbage til Veteran. Og hjørnet. Det regner i øjeblikket. HIC er altså kommet godt i gang. 3-points forsøg. Og han switcher den. Endnu en. John L. skifter gear og tempo og tager den direkte på Sorte. Og scorer 2 point igen. At Veteran har bolden meget, og han bliver også nødt til at finde sine holdkammerater. Og have nogle assist for, at holdet skal blive godt. Han kigger ned
Han regner. Ja, det gør forsvaret i hvert fald ikke med at sende den her sted. Jamen, et manglende touch, så er det måske ikke den bedste afslutning. Porter, han vælger at gøre det er til gengæld rimelig godt. 26 point til Skylar Boland. Gymnasten. Lækker hesitation. Endnu en træer, og endnu en scoring. Okanja. Golovkin, nej. Lang toer. Fra albuen, 2 point. 17 point nu til Golovkin. En scoring her vil nærmest kunne lukke kampen. And one-spil. Så bliver det ikke. Vietnam Golovkin ind. Kan være med i toppen af dansk basket. Christensen. 3 point, Rasmus Christensen. Er der stadigvæk liv i den? 4 sekunder tilbage. Thyssen. Brænder. Og kampen slutter. Endnu en sejr. 5. sejr i træk til Horsens IC. Arnold Dedic og Craig Peterson kan sige tak for kampen.